Først finder vi 10 ml saltsyre og tilsætter nogle få dråber protumolblot. Derefter finder vi 10 ml natriumhydroxid, som vi tilsætter dråbe efter dråbe. Det bliver vi ved med, indtil væsken har skiftet farve fra gul til blå. Når vi er kommet dertil, hvor væsken er blevet blå, så tager vi pH-værdien på væsken, og derefter skal man skrive ned, hvor mange milliliter natriumhydroxid, som man har tilsat. I saltsyre er der H+ og Cl- ioner, og i natriumhydroxid er der Na+ og OH- ioner. Når blandingen den bliver opvarmet, så fordamper væsken, så der kun er salt tilbage i glasset. Og en syre har en pH-værdi på under 7, og en base har en pH-værdi på over 7. Og hvis pH-værdien er 7, så er den neutral. En syre er god til at fjerne kalk, og en base er god til at fjerne fedt.